igen. Vi ønsker jer tillykke selvfølgelig med jeres 20 års fødselsdag. Og det kan jeg godt forstå, at I gerne vil fejre. Så, og vi håber igen på mange, mange gode udsendelser, fordi det er så fantastisk alt, hvad I sender. Uanset om det er med den ene eller med den anden, eller om det er noget med camping. Det ser vi også, fordi vi kører os selv på camping. Så det er alle tider med de udsendelser. Fortsæt med det. Hej hej.